billeder af mig, Justin. Send et billede af mig, Justin. Justin, kom til at sidde. Matteo? Ved du, hvad du skal sige? Ja. Okay. Vi kører den helt igennem vejen. 2, 3, nu! Hej Joshua, er du til stede? Ja, jeg er her. Kan du give os en statusopdatering? Som du kan se, er jeg her i Tanzania, hvor der... Tag den om! Hvad fanden var det, du sagde? Ja, det kan jeg godt. Hold din kæft, Joshua. 2, 3, go! Hvad er skovland brug for noget? Kan du forklare os det? Som du ved, er landbrug en af de vigtigste ting i de afrikanske lande. Men vi har fundet en ny alternativ... Er det ikke alternativ? Alternativ metode at dyrke landbrug. 1, 2, 3, nu! Hvad er skovland brug for noget? Kan du forklare os det? Så du kan... Bare sig. Nej, det tæller. Nej. Bare lad ham tale nu. Som du ved, er landbrug en af de vigtigste ting i de afrikanske lande. Men vi har fundet en ny alternativ metode at dyrke landbrug. Ikke sige okay på til sidst. Ja. Anden cut. Action. Du starter mig. Nu starter mig, når du er klar. Tredje cut. Action. Vi går ud. Ej, du sørger for, at jeg gør det. Jeg kan ikke lave cut, mand. Hvad mener du? Nej, bare gør det. Bare gør det. Okay. 1, 2, 3, nu! Hej, og velkommen til JJ News. I går blev Justin Bieber voldtaget og stak ned af... fuck! 23 gange. Velkommen til JJ News. I dag... Hold nu! Men det er ikke højdepunktet i dag. I dag vil vi gerne tale om skovlandbrug. Så vi har sendt en af vores eksperter. Kom nu! Drej rundt. Hold kæft. Der er vi færdige. Der er nogen, der skriver til ham. Ja, okay. Gør dig klar. Peter. Nej, fordi du griner. Ja, fandme. Hun blev valgt til 23 gange. 1, 2, 3. 1, 2, 3, nu. Hej, og velkommen til JJ News. I går blev Justin Bieber voldtaget og stikket ned, eller hvad? Som du kan se, er jeg i Tanzania, hvor der er virkelig varmt og fugtigt. Vejret er lige til at svømme i og perfekt for at skåre. Nå igen. 3. 2, Så gør jeg. 1, 2, 3, nu! Ja, jeg er her. Kan du give en statusopdatering? Som du kan se, er jeg i Tanzania, hvor der er virkelig varmt og fugtigt. Vejret er lige til at svømme i og perfekt for skovlandbrug.